Hej, velkommen endnu en gang til min YouTube. I dag er jeg simpelthen spille GTA. Så det her det er så starten. Det er helt gamle GTA. Så jeg vil godt spille det. Selvom det er den gamle, jeg sagde. Så kører mega ring lige nu. Fedt. Så jeg tænker bare lige, at vi skal prøve at spille på PlayStation, jeg spiller det. Så kører vi igen. Hej. Fuck, nu døde jeg. Det tænker jeg bare lige, at vi skal bruge at spille på min YouTube. Så her man starter, når man har været død. Fuck, en fed bil. Den tager vi det lige. Se, jeg skulle kunne lide det. Godt, så får jeg været spil. Det er så nice, det. Hvis der er her, så håber vi lige den der politivogn der. Nej, ikke ud af den indgivning. Ja, tak. Sådan. Der er sgu alarm på det hele. Det er faktisk bare alt det flot. Nå, det var alt hvad jeg havde til i dag. Husk at give videoen et like og abonner min kanal og alt det, hvis I, og hvis I gerne vil se mere af det her, så bare abonner mig. Så ses vi næste gang til endnu en YouTube video. Tak fordi I så med, folkens. Hej.
Hej.